Hej, det er Alex. Velkommen til et nyt spil, der lige er kommet i Early Access på Steam. Det hedder Amid Evil. Det her font, de bruger i spil, det er lidt svært at læse. Men det er et type spil, som jeg har spillet rigtig meget, da jeg var ung. Helt ung, dengang Doom og Quake og sådan noget. Det er sådan en gammeldags shooter, og det er lavet så lignende. Det ser lidt gammelt ud, men det er lavet i Unreal Engine 4. Så det kan se rigtig flot ud, men lad os prøve at se. Hvis vi tager Quest, og så tager Amid Evil. Det er ligesom kampagnen, og så er der jo Horde Survival, hvor du bare bliver ved med at komme, og så kan du vælge level select, når du kommer længere hen. Men prøv at starte fra starten af. Er du så? Ja, vi starter forfra. Okay. Ja, bla bla bla. Hun snakker og siger, det er ligegyldigt, hvad historien er, fordi det er et skydespil. Så man skal løbe rundt og skyde på ting. Men det er rigtig fedt, at I får at prøve at se, hvordan det ser ud. Det ser sådan lidt retro ud. Det er meningen, at det skal se lidt gammeldags ud. Også våben og sådan noget. Vi starter med en økse. Vi kan slå på ting. Så prøv at hoppe ned. Bang. Sådan. som udgangspunkt, så sprænder man hele tiden. Hvis jeg holder shift ned, så går jeg. Jeg kan dukke mig, og så kan jeg skifte våben på 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Men jeg har kun øksen for nu. Nede i højre hjørne kan man se, at hvor meget ammo jeg har. Jeg har øksen, så jeg har uendelig. Og nede i venstre hjørne kan I se mit liv. Lad os prøve at se, om vi møder et monster herinde. Jeg kan faktisk ikke helt huske. Det her, det er level select. Det er rigtigt. Ligesom i gamle Quake, det her. Så herover der har vi easy, mener jeg. Og det er medium. Og her har vi easy. Og så herover. Det er rigtigt. Her har vi så hard. Men vi prøver bare på normal. Og ligesom i Quake, der er der sådan en test. Så hvis ikke du kan klare det her hop her, så kan du ikke få lov til at spille på normal. Save our lives, siger hun så, damen. Evil has overrun our sacred lands. Free them! Okay. Tag den. Visit the two worlds to open... jeg skal åbenbart... Visit the two worlds to proceed. Okay, så det er åbenbart... nu skal jeg vælge, hvilken verden jeg skal ind i. Og det er rigtigt, ja. Så vi kan ikke komme ind derhen endnu. Og den her kan vi heller ikke komme ind i endnu. Travel to the astral equinox to pass this gate. Så først så valgte vi sværhedsgrad, nu vælger vi så level. Og det er så astral equinox. Det er det første verden. Det er som sagt Early Access, men det er rigtig fedt allerede nu. Så jeg kan varmt anbefale det. Det er på tilbud, fordi det er den første uge. Det er lige kommet på Steam, så jeg tror det koster 12 euro eller sådan en retning. Så hvis I kan lide den her gamle Doom, Quake, Hexen, Heretic spil, så kan jeg varmt anbefale det her. Nå, lad os se, vi starter her. Lad os bare hoppe ned i vandet her. Whee! Plask. Okay. Og ligesom i de gamle Quake og Doom og alle de der, så er der masser af secrets. Og jeg har let efter dem. Jeg har spillet de første to baner. Jeg ved ikke lige, hvor langt vi kommer i dag. Jeg vil bare lige vise jer, men her er der. Dun, dun, dun. Secret area found. Og nu har vi så fundet vores første andet våben. Og nu kan I se nede i højre, og nu står der mana 12. Og så er der sådan, til højre for den, der er en lille grøn bar. Og den viser simpelthen, hvor meget mana jeg har. Nu kommer de første fjender her. Så kan vi lige... Sådan. Okay. Og hvis ikke du har den, så kan du... Så kan du bruge din økse. Nedenunder min health dernede, der er en lille blå bar, der bliver fyldt op. Og den bliver fyldt op, når jeg samler sjæle op. Hver gang jeg slår et monster ihjel, så dropper de en sjæl. Det her, det er blå mana. I kan se nede ved siden af min melee nede i højre hjørne, der er nu en lille blå bar. Så jeg har lidt blå mana og lidt grøn mana. Og mana er ammunition. De her, okay, nu faldt vi i vandet. De her fjender, som ikke har nogen skydevåben, altså melee fjender, fjender, der løber hen og slår på dig, de er meget hurtige i spillet. De er næsten lige så hurtige, som du er selv, som spiller. Det skal man lige vende sig til. Se, nu når jeg slår en fjende ihjel, så står der, you picked up a tiny soul, hvis det er en lille fjende. Hvis det er en stor fjende, så får du en stor sjæl. Okay. Dem her, det er health. Og når det er de her health-bobler her, så kan du få over 100. Hvis det er almindelige health-bobler, så kan du ikke få over 100. Ligesom de gamle Quake og Doom og sådan noget. Herinde i midten, der er mit første våben. Hvis ikke jeg har fundet den her, så vil det her med mit første range-våben. Og når jeg tager den, så bliver vi trapped. Og så lukker de fjenderne her. Jeg fik faktisk et chok. Det her, det er så ligesom en pistol. Hvis vi sammenligner med nogle Doom-våben og sådan noget, så har vi pistolen, og så har vi shotgun. Det her, den her, det er ligesom shotgun. Den rammer kun én, men den gør meget skade. Den her, den rammer, det er ligesom pistolen, en enkelt skud, men de homer en lille smule, som I kan se. Se, nu smider han en sjæl, den hænger der i luften, og når jeg samler den op, så får vi lidt mere på den hvide bar nede i venstre øren.
Så vi skal den her vej. The way forward. Use both left and right. Og fordi vi skal bruge en gold key til den her del af døren, og en silver key til den her del af døren. Så nu skal vi ud og finde to nøgler. Lad os se, om vi kan gøre det. Så jeg fandt en anden secret. Jeg kan ikke huske, hvor de er henne. Jeg har som sagt kun... Jeg har købt det i dag. Jeg har kun lige spillet det en times tid eller sådan noget. Der er et eller andet deroppe. Jeg ved, hvordan vi kommer derop. Au! Bastard! Slår et mand i ryggen. Jeg kan godt lide, det er så fast-paced. Du løber så hurtigt rundt. Du bevæger dig så hurtigt. Det er sådan nogle knee-jerk reactions. Du skal være virkelig hurtigt på aftrækkeren og beslutte dig hurtigt, hvad du vil gøre. Og i stedet for, at du skal stå og dukke dig bag, hvis sådan et skydespil, jeg er i dag, så skal du stå og vente til fjenden, han reloader, og så skal du løbe op til den næste forhandling, og så skal du sidde og gemme dig bag ved den, og så læne dig frem og skyde og sådan noget. Det her, det er bare at løbe spæn rundt og slås. Det kan jeg godt lide. Her har vi en power-up. Det gør, at jeg øjeblikkeligt får fyldt din soul meter op nede i venstre hjørne. Og når du får fyldt dit soul meter op, så bliver alle dine våben, de går i sådan en overboost-tilstand, hvor de gør meget mere skade. Så i stedet for at skyde de der almindelige, de der pipiv, så får jeg den her ligesom flammekaster nærmest. Og se, så hold den op, og så har vi almindelige pipiv igen her. Så det synes jeg, det er rigtig fedt. Her er noget grønt, man er. Jeg ved godt, det er meget mørkt. Spillet er mørkt. Jeg håber, I kan se det på... Wow, hej. Ham så jeg ikke lige. Jeg fik et chok. Der er en knap deroppe. Jeg ved ikke, om I kan se den. Jeg så den ikke første omgang. Men der er faktisk en knap deroppe, jeg skal op og træde på. Lad os se, om jeg kan finde om til den. Den der kan jeg ikke samle op, fordi jeg har mere end 100 health. Det her er en stor health bubble, så jeg kan ikke samle den op lige nu. Vi skal hen her. Og så skal vi ud. Og så skal vi træde på den her. Boop. Og så åbner den her. Og der er ikke nogen fall damage i spillet, så du kan ikke falde og tage skade på nogen måde. Det er også ret fedt, synes jeg. Sådan. Okay. Det her våben her, som sagt, så gør det meget skade, ligesom shotgun, til en fjende. Men medmindre du strejfer den, hvis du strejfer en fjende, så kan den flyve videre og gøre lige så meget skade til den næste fjende. Så hvis du bliver rigtig god til at bruge den, så kan du ramme mange fjender på en gang med den. Jeg kan bedst lide den her, fordi jeg finder mest med blå mana. Så herinde er der endnu en secret, her skal man dukke sig for at kravle ind i det her rør her. Svømme og dukke sig samtidig. Og så har vi en secret area farm, hvor vi finder en masse mana og noget health herover. Så vi dukker os og svømme for at komme ud igen. Okay. Der er nogle... Det herovre, som sagt, det er de her sjæle. Fordi vi slår to monster ihjel her. Der er nogle flyvende fjender. Ikke med dig. Og det hele, det er... det er ikke så retro, som nogle af de andre retro-spillere er kommet for nylig. Men det er stadigvæk i den gamle... Quake-stil, vil jeg sige. Grafikken. Måske Quake 2 og 3. Men jeg kan virkelig godt lide det. Jeg er vild med den her slags spil. Fire upon the red rune. Så kan vi bare skyde på den der op. Oh, hej. Okay. Han døde. Han døde. Joink. Og vi har ikke så meget brug for health. Her er en elevator. Jeg trykker lige F5 for quick save. Hello. Der er en stor fjende her i en lille gang. Det er sådan en typisk ambush, det her. Når du får en stor fjende i et lille område, så er det svært at klare ham typisk. Okay, vi skal hen og hente den her. Joink. Er der noget deromme bagved? Der er en gang af en eller anden art, ser ud til. Jeg tror, jeg kan gå der og så se den her, for at se, at jeg kan komme herom. Og jeg ved det ikke. Men jeg kan godt lide den måde, de har lavet design på banerne. Nu fik vi så Silver Key. Og de fjender, vi slår ihjel heroppe tidligere, så kan vi hoppe herned. Så nu kan vi åbne den ene halvdel af døren, vi kan stadig ikke komme igennem. Så lad os prøve at løbe herned igen. Quick save lige igen. Det kan man huske at gøre hele tiden. Og heroppe, hvor vi lige har været. I kan huske det her rum her, hvor vi hentede de her forskellige ting. Er der noget herovre? Secret, jeg tror ikke, der er noget derovre. Så hopper vi lige videre her. Hoppe ned. Og det er så der, hvor vi løber lige ud for at få Silver Key, så vi skal til... venstre her for at få the gold key. Hvad er der herinde? Det er rigtigt, der er den her spiraltrappe. Der er en healing hernede, jeg tror ikke der er andet.
Nej, jeg har i hvert fald ikke. Jeg ved, Bruce, hej. Picked up a tiny soul. Jeg ved, at jeg ikke har fundet alle secrets. Jeg tror, der er 6 secrets på den her første bane, og jeg har fundet 2 af dem, som jeg har set indtil nu. Så der er secrets over det hele. Jeg har gået og let efter dem. Au! Åh, de kaster med noget af dem der. Hop med det. De har sådan lidt svar lidt til min... Det her våben her. Dem her, dem kan jeg gå ind i og tage skade. Så nu har jeg 65 i health. Så jeg kommer til at gå ind i den. Kan jeg faktisk ikke i den her. Jeg kan også smadre dem, men så bliver der mindre lys på banen. Så det er ikke så godt. Det kan være noget af det er en del af det der secret. Det ved jeg ikke. Jeg vil bare lige tage den health, der var dernede. Fordi nu tager jeg skade. Den eneste lille nickel, jeg har fundet der, det kan være lidt svært at komme op af vand. Man skal sådan ligesom tage tilløb, hvis man kan kalde det det. Så tag det der blå mana. Tag de her sjæle. Altså... Au. Selvom grafikken måske ikke er super moderne, så synes jeg faktisk stadigvæk, det er rigtig flot. Se, nu gik vi overkill. Så nu begynder de her, de bouncer på væggene nu, når jeg kaster dem. Plus de gør meget mere skade. Så lad os se, om vi kan finde nogle fjender at slås med, mens vi har overkill. Løb det tør nu? Jeg tror, det løb tør. Ej, jeg tror, det løb tør for mana. Og jeg har stadigvæk overkill. Okay. Overkill. Nå, lad os lige se, om vi gik glip af noget hernede. Jeg tror ikke, vi gjorde, men jeg vil bare lige være sikker. Der er ikke noget mana her. Er der noget her om bag ved trappen? Nej. Det kan være fedt, hvis det var en lommelygte eller et eller andet, men det vil ikke rigtig passe ind i det her sci-fi... Eller i det her, det er ikke sci-fi. Det her, det er sådan et fantasy-univers. Jeg tror ikke, det vil passe ind i... Så skulle du have en eller anden lampe eller en lygte eller sådan noget. Jeg kan ikke rigtig se noget. Jeg kan godt lide, at du kigger, at man ser godt under vandet. Du ser faktisk bedre under vandet end ovenover. Se, man kan svømme ind her. Kan du vide, om der er noget herinde? Er det her en secret? Ja, den fandt jeg også sidste gang. Der fik jeg en giant soul. Og... health? Og der kan vi ikke komme ud, så vi skal samme vej ud igen. Okay. Fair nok. Så det var 3 secrets indtil nu. Så skal vi tilbage hertil. De her trappen op. Sådan. Og så var vi på vej heroppe. Vi kom derovre fra, som jeg nok kan huske. Vi hoppede ned fra den der dæmning derovre. Okay. Lad os komme op og se. Her rundt til højre, mener jeg, at der er noget mana. Jeg vil ikke samle op. Og jeg har max mana nu. Nu har jeg en blå mandebar til venstre dernede. Jeg kan se den helt oppe i toppen. Den grønne, der har jeg 2. Så vi kan bruge den her noget mere. Der er 2 veje. Vi kan gå den her vej, eller vi kan gå den her vej. Den der vej, det er ud. Så tænker vi, at vi prøver at kigge hernede. Hvad står der her? Soul and fire. Hvad står der her? Water and blood. Jeg ved ikke, hvad det her det betyder. Jeg har ikke fundet ud af, hvad det betyder. Om jeg skal gøre et eller andet i det her rum. Det kan være, der er nogen af jer, der ved det. Hvad er det der? Det kan jeg ikke huske. Legendary soul. Så får jeg... Okay, det så går jeg direkte i den her mode. Jeg ved, om jeg så skal skyde på de her nu. Det er ligesom de gamle Doom, når du samler... Går hen over et bestemt sted, trigger noget, så åbner der et skjulte rum, og så står der monster og venter på at springe ud i hovedet på dig. Lad os samle det her mana op. Sådan. Der er en stor mana derovre. Vi mangler det ikke lige. Så. Man kan også bruge den her mana her til... Så hvis jeg har lidt efter secrets ved at gå og skyde på ting. Jeg kan se, at det lyser op der, hvor det rammer. Så jeg kan bruge den som lampe ved at gå rundt og skyde på ting, så man kan finde secrets. Så. Det var dernede. Vi har været dernede nu. Så går vi den her vej. Der er sådan nogle lamper. Der har vi lige været nede. Og det var så her, vi kunne se ind tidligere, hvor vi fandt den der røde secret-ting derinde. Så skal vi op igennem her. Okay. Fjenderne er nok det, der er lavest kvalitet-grafik, hvis man kan sige det sådan. Jeg synes ikke, det gør noget. Det er stadigvæk et super fedt spil. Der var den der spiraltrap, vi så helt tilbage i starten. Så du kan starte med at gå direkte herover, hvis du vil. Der er en stor fjende. Lad os lige bakke. Vi spiller på normal, som sagt. Husk det. Wow, han hoppede over. Det gjorde han ikke sidste gang. Okay, ham der, han står derovre. Derovre. Og før der stod han bare og ventede på mig. Den her gang hoppede han rent faktisk over. Det var lidt cool. Er der noget hernede? Husk. Der er en sjæl der. Er der noget nede i vandet? Nej, det hentede vi helt i starten. Okay, det gør ikke noget. Vi skal lige dykke og så op igen. Sådan. Og så skal vi op i toppen. En af de ting, jeg synes, der er rigtig fedt, det er, at
Selvom jeg hoppede helt derned for at tjekke, om jeg har glemt noget, så går det lynhurtigt med at komme tilbage igen. Fordi man bevæger sig så hurtigt i spillet. Nu er vi her tilbage. Det er fordi, vi ikke... Vi kommer ikke hele vejen op. Vi skal helt derop igen. Se, nu kommer jeg helt tilbage til starten, men fordi vi har ryddet fjenderne, og jeg ved cirka, hvor jeg skal hen, så tager det ikke ret lang tid at komme tilbage til der, hvor vi var lige før. Den der, den manglede vi ikke. Okay. Så skal vi ned her. Jeg kunne også løbe op ad den der trappe derhen, men det gør ikke noget. Når du ved, hvilken vej du skal, så kan du komme rigtig hurtigt rundt i det her spil. Og jeg elsker sådan nogle lynhurtige spil, når man spæner rundt. Nu skal vi lade være med at falde ned der. Gå igennem her og herover. Og det var så her, ham der han hoppede over. Jeg kan også godt lide vertikaliteten. Det der nede, det er helt i starten af banen, faktisk lige da vi kom ind. At du kommer, du krydser hen over de samme steder. Ovenover og nedenunder og sådan noget. Det synes jeg lige er rigtig fedt. Vi mangler ikke health. Lad os lige save. Jeg kan ikke huske, jo, der kommer. Der er en stor fjende her. Vi bakker og strafer. Sådan. Det er den måde, man sporer og slår sig i de her spil på. Og her er den gyldne nøgle, og så er vi her helt tilbage. Helt tilbage ved begyndelsen. Hvor vi fandt den første secret dernede under vandet. Faktisk derovre, hvor det lyser. Det er en meget typisk måde, spildesignere laver, for at vise dig, hvilken vej du skal gå hen. Det er ved at lave, give dig hints ved hjælp af farver eller lys. Og i det her tilfælde, så når man kigger rundt i den her sø, også her, og det er så lige der. Men når man kigger rundt i søen, så vil øjet blive draget mod den der lyskilde dernede, og så svømme ned og se, hvad der er. Og det er den måde, jeg fandt secreten på. Så har vi nu guldnøglen. I kan se, den er nede ved siden af min health. Til venstre er guldnøglen, til højre er sølvnøglen. Og det vil sige, at nu kan vi åbne den anden del af døren her. Så kan vi komme herind. Oho. Kan I se, det var dernede, vi var før. Og vi løb op der og rundt og igennem der. Jeg ved ikke, om I kan genkende det, men... Dæmningen, vi kom, den er lige der, så løb vi hen her. Vi svømmer rundt dernede og kravler op ad de her trapper. Og løb op der og rundt. Og igennem døren med nøglen nu. Og nu er vi her ovenover. Ej. Bastard, han smed en bombe. Okay, så det her, det er en ny fjende. De kaster med sådan nogle granater, eller hvad man skal kalde det. Jeg ved ikke lige, hvad man skal kalde det. Men de har... Au! Dem der. Det er sådan nogle granater, der hopper. Bouncing ting. Okay, og deroppe, der er så våben nummer 3. Så hvis ikke du fandt det som secret helt nede i begyndelsen, så kan man få det her. Okay, og her har jeg gået og lært, fordi jeg tænkte, der må være en secret her i det her mørke område. Men jeg har ikke kunnet finde noget. Så, vi går herind. Så går vi op på den her. Undskyld, den her elevator. Så er der selvfølgelig fjender, når du... Der er aldrig noget gratis våben. Og nu får vi en masse grøn mana, for nu får vi et våben, der bruger grøn mana. Hvad står der på den her væg? Use the... Lad os lige læse det her, hvad vi skyder det her med. Use the Whisper's Edge. Det hedder det der, det her våben. Det her. Use the Whisper's Edge wisely, it may strike many foes at once. Så som sagt, hvis du rammer med midt, hvis vi sigter det her, den fjende, hvis jeg skyder lige på midten af den, så forsvinder våbnet, når det rammer fjenden. Hvis jeg rammer i udkanten af fjenden på den der måde, så vil den flyve forbi fjenden, ramme ham, men også ramme andre fjender, der står længere tilbage. Så det er ret fedt. Okay. Det var så her, de her to gutter, de stod og, og kastede med bomber. Dernede, fordi de er nogle bastards. Så nu skal vi hoppe derover. Au, jeg landte lige på det der spike der. Au, det må have gjort ondt. Okay, der er en dør. Så kommer vi ind i det her rum her. Jeg kan godt lide level design også. Det er ret fedt, synes jeg. Selvom det er meget mørkt, og det beklager jeg. Så det er sådan, det er sådan spillet ser ud, og det er lige så mørkt for mig, som det er for jer på YouTube. Sådan, så døde han, samlede hans sjæl op. Nu har vi næsten fyldt vores sjælemeter op nede i bunden der. Se, vi kom ind derover, så vi skal lige over. Her er der nogle alkover, der er en derop, der er en derop, der er en derover, og så går vi ud af den her. Nu fik vi den her.
Hvad er den, den her, den gør? Og det er de her bouncing. Piu, piu, piu. Oh, jeg skar ham der midt over. Sorry. Det er så cool. Ja, lad os prøve at gå op ad den her trappe her. Okay, der er ikke noget heroppe. Jeg har gået og undersøgt det. Jeg mangler godt nok health. Så der er også en health bubble deroppe. Oh, shoot. Der var en mand lige for næsen af mig. Ham har jeg ikke engang set. Kan du lige være venlig at falde ud om? Tak. Sådan. Der er en health bubble der. Jeg ved ikke, hvordan jeg kommer op til den. Jeg har ikke kunnet finde vej op til den secret deroppe. Jeg har prøvet at skyde på alting. Og ja, det ved jeg ikke. Nå, nu kommer vi så tilbage til det her rundrum. Og så skal man så skyde på den derovre. Piu. Det kan være lidt svært. Lad os bruge den her i stedet for. Den er mere præcis. Sådan. Og så rammer vi en knap derovre, og så kører gulvet op. Det er også rigtig fedt. Det er rigtig meget Doomquake, Hexen, Heretic, det her. Jeg elsker det. Save. Og der var health. Godt. Gaps. Prøv ikke at falde ned i det her. Gulv. En stor fjende der. Han har brugt magi også. Jeg ved ikke, om I nåede at se det. Okay, jeg nåede at slå ham ihjel. Huge soul. Okay, der kan man nemlig falde ned i det her hul her. Jeg ved faktisk, der sker ikke noget ved det. Okay, der er bare en stor health dernede. Okay. Jeg har også skubbet på alting nede i det hul der. Man kan ikke komme ud. Jeg ved ikke, hvad det der er. Det er bare sådan en overhang. Oh well. Vi løber videre. Vi kan tage det der grønne mana. Her har jeg også prøvet at skyde på alting. Finde sikkert et eller andet sted. Så kommer vi tilbage hertil. Og hvis I lige lader mærke til det, så lige her samler vi grønt mana op. Og det er simpelthen for at være sikker på, at du har mana til at skyde på den derovre. Så kommer den blå platform ned. Så kan vi lige save. Der er bare en lys ting der. Der står, at vi skal vade på den blå derovre. Jeg vil lige kigge, om der er noget herovre. Den der har vi skudt på. Lad os se. Der er en platform her, du kan gå ud på, så falder du ned. Og så kommer du helt tilbage hernede i bunden. Hvis du vil ønske at gå tilbage i banen til, hvor vi var tidligere. Du kan så også skyde på den der. Nej, gå ind i den, det er en knap det der. Og så gå ind på den her lille platform igen. Og så whoosh, så kører du herop, og så er vi her. Og så når vi træder på den her platform, så kører vi ud af banen. Og det her, det er så slutningen på bane 1. Selenic Stronghold Complete. Kills 98%. Secrets 3 ud af 8. Så jeg fandt kun 3 secrets. Partiden, altså den gennemsnitlige tid til at klare banen, det er 4 minutter, og vi tog 20 minutter og 11 sekunder. Men jeg synes, det er okay. Jeg synes, det er et rigtig fedt spil. Jeg vil vise jer det. Det ligger på Steam. Det hedder Amid Evil. 12-13 euro. Jeg kan ikke lige huske, hvor meget. Men det er i hvert fald, hvis I er til den her slags spil, så kan jeg varmt anbefale. Det er rigtig fedt. Så det var det for den her gang. Tusind tak, fordi I kiggede med. Jeg spørger selv, og så ses vi næste gang. Hej hej.